Hvad så YouTube? Velkommen til endnu en Ask Me her med totempælen, lammekøllen, rouladen, det hele. Jeg får det til at regne med dollars. Jeg har fået en challenge og et spørgsmål. Vi tager spørgsmålet først. Spørgsmålet lyder fra Lukas Egeberg. Kan man koge en gulerod uden vand? Det tror jeg nok man kan. Koge den i fløde, benzin, det hele du. Alt mulig væske. Lige hurtigt, så har jeg en challenge, jeg har fået at vide, og jeg kan spise en roulade på 1 minut. Og nu skal I bare se her, hvad far hiver op af godteposen. Der er en roulade her, chokoladeroulade du. Jeg har lige slicet den, sådan, så jeg virkelig bare kan køre igennem. Og jeg har jo som sagt 1 minut til det. Så skal vi lige se, hvor hurtigt vi kan gøre det. Og jeg tror ellers bare, at jeg går i gang, som i venter jeg lige til 10 sekunder, og nu kører den. Okay, man kunne så ikke. Det blev kun til lidt over en tredjedel roulade. Men der herfra kommer nogle flere challenges. Jeg er altid klar. Totempælen er her altid. Fyr bare løs. Vi ses.